Tjeneren nærmede sig med raske skridt, hånden fast på hendes skulder. Kanalhusets brasserie, Nyhavn, midt på dagen en torsdag. Elara Jensen holdt buketten af sig hvide roser tæt ind til brystet, da Mads Sørensens fingre pegede på hende, som om han markerede et mål. Direktørerne ved bordet lå lavt. Lyden genlød mod glasvæggene, der adskilte luksusrestauranten fra det fortov, hvor hun normalt stod. Peter, få den unge kvinde fjernet. Straks. Mads' stemme skar igennem den kolde aircondition. Elara var 30 år, med en mørkere hudtone, håret samlet i en enkel knold. Hun bar rene jeans og en pletfri hvid bluse. Intet prangende, intet forkert. Kun blomster i hænderne og intentionen om at tilbyde noget smukt til dem, der ønskede at købe. Hun svarede ikke, sænkede blot hovedet, vendte sig langsomt og gik mod udgangen. Tjeneren Peter mumlede en næsten uhørlig undskyldning, mens han fulgte hende til døren. Hun kendte det blik, medlidenhed blandet med afmagt. Han havde regninger at betale. Det havde hun også. Hendes skridt var lydløse på det dyre tæppe. Skammen brændte, men Elara bevarede et roligt ansigt. Det havde hun lært tidligt. Værdighed behøver intet publikum. Hun var allerede 3 meter fra glasdøren, da hun hørte en dyb, forpint stemme tale arabisk. Nej, du forstår det ikke. Containeren med byggematerialer skal afsted i dag. Elara stoppede, vendte sig langsomt. Nogle få meter væk gestikulerede en mand i mørkegråt jakkesæt med sin mobiltelefon i hånden. Hassan Al-Mansour. Hun genkendte ham. Udenlandsk investor fra Dubai med forretninger inden for byggebranchen. Hans spor lå på den anden side af salen, langt fra Mads. Ved Hassans side kiggede 2 mænd forvirret på mobilskærmen. En af dem forsøgte at bruge Google Translate. Appen viste meningsløse sætninger. Hassan trak vejret tungt. Sveddråber viste sig på hans pande. Han talte hurtigt på arabisk, så på engelsk, så på arabisk igen. Ingen ved bordet kunne følge med. Elara vidste præcis, hvad der foregik. Partneren i Dubai ville ikke sende materialerne. Toldvæsenet ville opkræve en bøde. Den officielle oversætter svarede ikke, og 50 millioner danske kroner var ved at forsvinde en torsdag eftermiddag, fordi ingen der forstod, hvad der virkelig betød noget. Hun tog 3 skridt hen mod Hassans bord. Tjeneren Peter så hende og åbnede munden for at tale, men nåede det ikke. Elara stod allerede ved siden af investoren. Jeg kan hjælpe. Jeg taler arabisk. Hassan løftede blikket. I et sekund studerede han hende blot. Så blomsterne. Så det rolige ansigt. Så noget i hendes øjne, der fik ham til at nikke. Taler du arabisk? Flydende. Uddannet i sprogvidenskab, med speciale i orientalske sprog. Arbejdede 4 år som oversætter. Hassan rakte mobiltelefonen frem uden tøven. Elara tog apparatet, hørte partnerens irriterede stemme i den anden ende og begyndte at tale. Langsomt, klart, respektfuldt. Salonen blev stille. Mads Sørensen vendte sig i stolen, rynkede panden. Kvinden, han lige havde smidt ud, talte arabisk, som om hun var født i Riyadh. Hassan satte sig langsomt ned, hans øjne fæstnede på hende. Elara oversatte hvert ord. Hun forklarede problemet, hørte svaret, stillede spørgsmål, foreslog løsninger. 10 minutter senere lagde hun telefonen på og så på Hassan. Containeren er frigivet, men vi skal sende det digitaliserede bankbevis inden for 20 minutter. Jeg kan også hjælpe med at løse det, hvis du ønsker. Hassan stod stille i 3 sekunder, så krydsede noget hans ansigt. Overraskelse, respekt, taknemmelighed. Hvem er du? Elara smilte. Det var ikke et stort smil. Kun lige nok til at vise, at hun var der af eget valg. Mit navn er Elara Jensen, og i dag kom jeg for at sælge blomster, men det ser ud til, at jeg endte med at gøre noget andet. På den anden side af salonen betragtede Mads Sørensen alt med sammenbidte kæber. Hvad han ikke vidste var, at den kvinde, han havde foragtet få minutter tidligere, var ved at ændre ikke kun sit eget liv, men også hans skæbne. 5 år tidligere trådte Elara Jensen ind i sprogstudiernes forelæsningssal med et eksemplar af 1001 nat under armen.
Hun var 25 år. Hendes passion var opstået i barndommen, da moderen læste Scheherazade-historier for hende inden sengetid. Arabisk var mere end et sprog. Det var musik. Det var poesi. Det var en dør til verdener, hun kun kendte gennem gullige sider. Professor Dalia Hansen, syrisk født og bosat i Danmark, opdagede Elaras talent i anden uge. Udtalen var perfekt. Dedikationen urokkelig. Mens andre studerende gav op over for den arabiske skriftsprogs kompleksitet, brugte Elara hele nætter på at øve sig. Notesbøger fyldt med præcist tegnede tegn. Optagelser gentaget, indtil intonationen var identisk med indfødte talere. 4 år senere arbejdede hun for et oversættelsesfirma i Indre By. Kommercielle kontrakter, konsulære dokumenter, forretningsmøder. Lønnen var god. 28.000 DKK om måneden. Nok til at hjælpe sin mor, Åse Jensen, som arbejdede som kok i en populær restaurant i Nørrebro. Nok til at drømme om sin egen lejlighed en dag. Men så gik firmaet konkurs. På en enkelt dag mistede 23 ansatte deres job. Elara modtog 2 måneders opsigelsesløn og et fremragende anbefalingsbrev, der ikke betalte husleje. Samme uge besvimede Åse Jensen i restaurantens køkken. Fremskreden diabetes. Undersøgelserne viste alarmerende tal. Lægen forklarede behovet for daglig insulin, streng overvågning og omkostningerne ved særlige diæter og materialer. Elara regnede på det. Hun søgte job inden for oversættelse. Hun fandt tilbud, ja, men alle krævede øjeblikkelig tilgængelighed. Rejser uden varsel, nattevagter, møder, der varede til sent. Hun så på sin mor i hospitalsengen og forstod, at hun måtte vælge. Dagen efter købte hun en brugt trækvogn, kontaktede en blomstergrossist i Glostrup, beregnede de mest travle tider på luksusrestauranter i Østerbro og Frederiksberg, torsdag, fredag, lørdag aften, firmafrokoster torsdag, valentinsdag, fødselsdag, særlige anledninger. Første gang hun trådte ind på Kanalhusets brasserie med buketten, mærkede hun blikkenes vægt. Vidste, hvad de tænkte. Blomstersælger, der afbryder vigtige samtaler. Men Elara havde lært noget essentielt af Åse. Ærligt arbejde skammer ingen. Kun den, der ser skævt til det, burde skamme sig. De følgende måneder etablerede hun en rutine. Vågnede 5:00, lavede kaffe til Åse, injicerede insulin, gjorde frokost klar, 10:00 afsted efter blomster, 3:00 tilbage for at passe mor, 7:00 aften afsted igen til restauranter, 11:00 hjem, sov lidt, tjente 6.000-10.000 DKK månedligt, afhængigt af salget. Det var ikke drømmen, men hvad hun var nødt til. Der var værdighed i det. Hun tiggede aldrig, insisterede aldrig. Tilbød blot noget smukt og respekterede svaret, ja eller nej, tak eller nej tak. Altid med et behersket smil og rankholdning. Tjener Peter Nielsen fra Kanalhusets brasserie var en af de få, der behandlede hende med respekt. Han vidste, hun var uddannet. Nogle gange snakkede de hurtigt i køkkenet. Han fortalte om datteren, der studerede sygepleje. Hun spurgte til konen, der lavede kager på bestilling. Små menneskelige udvekslinger mellem tjener og blomstersælger. Mads Sørensen vidste intet af dette. For ham var Elara blot en gadesælger, der forstyrrede vigtige kunder. Han vidste ikke, hun læste arabisk poesi før sengetid, talte 3 sprog, havde et eksamensbevis på væggen i et lejet værelse på Nørrebro, passede en diabetisk mor med urokkelig kærlighed. Han vidste det ikke. Og ved ikke at vide dømte han. Ved at dømme ydmygede han. Og ved at ydmyge ville han miste noget værdifuldt, uden selv at opdage det. Men Hassan al-Mansur var anderledes. Han kom fra en kultur, der lærte, at viden kan findes overalt. At visdom ikke bærer jakkesæt. At den, der dømmer efter udseendet, er tåbelig. Netop derfor, da Elara tilbød hjælp den torsdag middag, tøvede han ikke. Han accepterede. Og alt ændrede sig. 3 dage senere modtog Elara en e-mail fra Hassan al-Mansur. Emnet lød blot jobtilbud. Hun læste teksten 2 gange. Prøveansættelse, 3 måneder, 45.000 DKK månedsløn. Overvejende fjernarbejde med 2 ugentlige kontordage. Stilling, konsulent i international kommunikation. Oversættelse, kulturel mediering,
Mødeledelse med arabiske partnere. Elara så på telefonskærmen i lange sekunder. Hun mærkede noget varmt vokse i brystet. Det var ikke eufori. Det var noget dybere. Anerkendelse. Følelsen af, at det hun vidste, det hun havde studeret, det hun havde ofret, endelig var det værd. Hun ringede til sin veninde Sofie Eriksen, en advokat, hun havde mødt på universitetet. Hun sendte kontrakten, spurgte om alt var i orden. Sofie gennemgik hver klausul og bekræftede, det var et seriøst, retfærdigt dokument uden faldgruber. Elara underskrev. På den første dag på kontoret, en erhvervsbygning i Indre By, modtog Hassan Al-Mansour hende med et fast håndtryk. Lokalet var rummeligt med udsigt over kanalerne. Der var 3 borde, moderne computere, stille aircondition. Hassan Al-Mansour præsenterede de 2 assistenter. Karim Haddad, syrisk, tog sig af logistikken. Amalie Olsen, dansk, styrede kontrakterne. Hassan Al-Mansour gik direkte til sagen. Jeg har brug for nogen, der gør mere end at oversætte ord. Jeg har brug for nogen, der oversætter intentioner, som forstår, når en stilhed betyder nej, når et måske betyder aldrig, når et smil kun er høflighed, og når det er en reel aftale. Elara nikkede. Hun vidste præcis, hvad han talte om. Hun havde studeret ikke kun sproget, men kulturen. Gestusne, pauserne, ærens vægt, betydningen af et givet ord. I de første dage fulgte hun møder, observerede, noterede, stillede diskrete spørgsmål. Hassan Al-Mansour styrede 4 samtidige projekter. Boligtårne i Aarhus, erhvervskompleks i Odense, partnerskab med lokale entreprenører, og altid kommunikationsvanskelighederne. Misforståelser, der kostede tid, støj, der skabte mistillid. Elara begyndte at handle. Hun oversatte hele kontrakter, ikke blot ord for ord, men tilpassede juridiske termer, så de gav mening i begge kulturer. Hun deltog i 23 møder på 3 uger. Hun reddede 3 forhandlinger, der var tæt på at bryde sammen på grund af forkerte fortolkninger. Hassan Al-Mansour bemærkede det. Roste, stolte på hende. Det var i den 4. uge, at Mads Sørensen genopstod. Han anmodede om et presserende møde. Hassan Al-Mansour accepterede, men beholdt Elara i lokalet. Mads kom skyndsomt ind, hilste på Hassan Al-Mansour og ignorerede fuldstændigt hendes tilstedeværelse. Hassan Al-Mansour bemærkede det og brød sig ikke om det. Mads, kender du Elara? Mads kiggede på hende. Hans udtryk ændrede sig. Overraskelse, ubehag. Han huskede. Selvfølgelig huskede han. Blomstersælgeren, han havde smidt ud fra Kanalhusets brasseria, sad nu i et direktionslokale med en bærbar computer foran sig og en underskrevet kontrakt. Vi har mødtes før, sagde Mads med anspændt stemme. Hassan Al-Mansour krydsede armene. Ja, jeg ved det. Jeg var der. Jeg så, hvordan du behandlede hende. Mads åbnede munden, lukkede den. Han vidste ikke, hvad han skulle sige. Hassan Al-Mansour fortsatte, stemmen rolig, men fast. Du dømte denne kvinde på hendes udseende. Du spurgte ikke, hvem hun var. Du var ligeglad. Du besluttede bare, at hun ikke fortjente at være der. Og ved du hvad der skete? Hun reddede en forhandling på 50 millioner danske kroner, mens du lå med dine partnere. Mads synkede. Stilheden i lokalet var tung. Hassan lænede sig frem. Jeg arbejder med mennesker, Mads, og mennesker fortjener respekt. Alle som en. Ligegyldigt om de sælger blomster eller underskriver kontrakter. Hvis du ikke forstår det, burde vi måske ikke fortsætte vores partnerskab. Mads så på Elara. Hun kiggede tilbage på ham, ansigtet roligt. Der var ingen vrede i hendes øjne. Heller ingen hævn. Kun den samme værdighed, hun havde båret den dag på restauranten. Jeg er ked af det, sagde Mads med lav stemme. Hvis jeg havde vidst... Hassan afbrød ham. Det er netop det, der er problemet. Du ville kun føle det, hvis du vidste det. Men du burde føle det uanset. Hun fortjente respekt, ikke fordi hun er oversætter, men fordi hun er et menneske. Mødet sluttede der. Mads forlod lokalet med bøjede skuldre. Elara forblev tavs. Hassan kiggede på hende. Vil du have, at jeg ophæver kontrakten med ham? Elara tænkte,
Hun tog en dyb indånding. Nej, giv ham en anden chance, men gør det klart, at der ikke kommer en tredje. Hassan nikkede, og i det øjeblik vidste han, at han ikke kun havde ansat en oversætter, men en person med en urokkelig moralsk styrke. 2 måneder gik. Elara beviste sit værd hver dag. 17 kontrakter oversat med kirurgisk præcision. 23 møder mæglet uden misforståelser. 3 kriser afværget, før de eksploderede. Hassans arabiske partnere begyndte specifikt at bede om hende. De stolede på hende, respekterede hende, roste hende. Imens besluttede Hassan at undersøge sagen. Ikke af mistillid til Elara, men på grund af noget, der havde naget ham siden mødet. Masses holdning, hastværket, skødesløsheden. Han bad den juridiske afdeling om at analysere entreprenørfirmaets historik. Rapporterne ankom en tirsdag. Gentagne forsinkelser på 4 byggeprojekter. Materialer af ringere kvalitet end aftalt. Klager fra medarbejdere, forsinket lønudbetaling. Leverandører sagsøgte for manglende betaling. Et klart mønster af uansvarlig ledelse. Hassan læste alt. Læste det igen. Stillede flere spørgsmål. Tallene løj ikke. Masses entreprenørfirma var en risiko. Og Hassan byggede ikke forretning på undgåelige risici. Fredag ringede han til Mads, informerede ham om, at kontrakten ville blive opsagt. Tekniske årsager, intet personligt, men beslutningen var endelig. Mads forsøgte at argumentere, talte om muligheder, talte om forandring. Hassan holdt fast i sin faste holdning. Kontrakten ophørte der. Mads lagde telefonen på og stod i nogle minutter stille på entreprenørfirmaets tomme kontor. Regnskaberne stemte ikke. 3 forsinkede projekter. Leverandører krævede betaling. Utilfredse medarbejdere. Og nu forsvandt den største kunde. Han vidste hvorfor. Selvfølgelig vidste han det. Det var ikke kun teknisk. Det var etisk. Det handlede om, hvordan han behandlede mennesker, hvordan han behandlede leverandører, hvordan han behandlede medarbejdere, hvordan han havde behandlet Elara. 3 dage senere ventede Mads på parkeringspladsen ved Hassans bygning. Da Elara kom ud klokken 6 om eftermiddagen, nærmede han sig. Hun så ham og stoppede, tasken over skulderen, øjnene rolige. Elara nikkede. Hun følte. Ingen frygt. Kun en nysgerrighed. Mads Sørensen tog en dyb indånding. Jeg mistede kontrakten, og jeg ved hvorfor. Det er ikke kun på grund af forsinkelserne. Det er på grund af, hvem jeg er. På grund af, hvordan jeg behandler mennesker. Hassan så det. Du så det. Jeg ser det endelig selv. Elara svarede ikke. Hun ventede blot. Jeg undskylder, fortsatte Mads. Ikke kun for restauranten, men for alt. For at tro, at mine penge gav mig ret til at se på nogen og beslutte, at denne person var mindre værd. Jeg tog fejl. Fuldstændig fejl. Elara studerede hans ansigt. Hun så noget, hun ikke havde forventet. Det var ikke et skuespil. Det var ægte anger. Hun smilede ikke. Men hendes stemme var mild, da hun svarede. Jeg accepterer din undskyldning. Ikke for din skyld, men for min egen. Fordi at bære på vrede tilføjer intet til mit liv. Men forstå én ting. Tilgivelse sletter ikke konsekvenser. Du mistede kontrakten, fordi din valg havde vægt, og det er retfærdigt. Mads nikkede, øjnene fugtige. Jeg ved det, og jeg vil forsøge at være anderledes. Jeg lover det ikke, men jeg vil forsøge. Elara tog et skridt mod bilen, stansede, så sig tilbage. Held og lykke, Mads. Virkelig. Hun satte sig ind i bilen og kørte væk. Mads stod stille, alene på parkeringspladsen, mens solen gik ned over byen. Noget inden i ham var brudt. Men måske for første gang kunne noget bedre begynde at spire. Et år senere trådte Elara Jensen ind i Kanalhusets brasserie iført en marineblå blazer og mellemhøje hæle. Håret, som før var sat op i en enkelt knold, faldt nu løst i definerede krøller. Hun bar en diskret lædertaske og havde sin sædvanlige rankeholdning. Maître modtog hende med et professionelt smil og førte hende til et bord ved vinduet. Det samme bord, hvor Hassan havde reddet en forhandling. Det samme bord, hvor alt var begyndt. Elara bestilte den dyreste ret på menukortet. Stegt rødspætte med hollandaisesauce og nye kartofler.
hvidvin, dessert. Det var ikke pral, det var en fejring. Stille, personlig, men ægte. 3 måneder tidligere havde Hassan kaldt hende til et møde. Han lagde en konvolut på bordet. Indeni lå ansættelseskontrakten. En månedsløn på 45.000 DKK. Fuld sygeforsikring til hende og også. Officiel titel: konsulent i internationale relationer. Du reddede 17 kontrakter, havde Hassan sagt. Du medierede 23 møder uden en eneste mislyd. Du afvæbnede 3 kriser, der ville have kostet os millioner. Det er ikke held, det er kompetence, og kompetence fortjener anerkendelse. Elara havde accepteret, øjnene fugtige, men smilet tilbageholdt. Den aften hjemme havde hun omfavnet sin mor. Også nu med kontrolleret diabetes og stabil sundhed havde grædt af glæde. Du har altid været stærk, havde moderen sagt. Men nu ser verden endelig det, jeg altid har set. Mens Elara gjorde rødspætten færdig, nærmede Peter Nielsen tjeneren sig. Han genkendte hende øjeblikkeligt, smilte. Elara, hvor er det dejligt at se dig her, ikke som... Ja, du ved. Hun smilede tilbage. Som kunde, Peter. Endelig som kunde. De talte kort. Peter fortalte, at hans datter var kommet ind på sygeplejerskuddannelsen. Elara spurgte til hans kone og kagerne. Små menneskelige udvekslinger mellem 2 mennesker, der altid havde vidst at respektere hinanden. Da måltidet var afsluttet, bad Elara om regningen. Hun betalte. Hun efterlod en generøs drikkepenge. Og så gjorde hun noget, hun havde planlagt, lige siden hun accepterede Hassans invitation. På vej ud af restauranten stod en ung kvinde og solgte roser. Hun var måske 20 år, havde et genert ansigt og hvide og røde blomster på en håndkære. Elara nærmede sig. Hvad koster buketten? 100 DKK, frue. Elara tog en 500 DKK-seddel op af sin taske. Jeg tager dem alle. Den unge kvinde spærrede øjnene op. Alle? Men der er 6 buketter. Jeg ved det. Og du må gerne beholde byttepengene. Du behøver ikke at give noget tilbage. Pigen tag. Hendes øjne fyldtes med tårer. Elara tog buketterne og holdt den unges hånd et øjeblik. Lad aldrig nogen få dig til at føle dig lille, fordi du arbejder ærligt. Du gør det bedste, du kan, og det er mere end nok. Den unge kvinde nikkede ud af stand til at tale. Elara vendte tilbage til restaurantens sal. Hun fordelte 5 buketter til kvinder, der spiste alene eller i par. De tog imod dem overrasket og smilende. Den sidste buket, den med hvide roser, lagde hun på bordet, hvor Mads havde ydmyget hende et år tidligere. Der var ingen vrede i gestusen. Der var ingen hævn. Blot en stille gensymbolisering af et sted, der havde repræsenteret smerte, og som nu symboliserede sejr. Ikke en sejr over nogen, men over omstændighederne, over fordommene, over usynligheden. Elara forlod restauranten med løftet hoved. Hun satte sig ind i bilen og kørte hjem. Også Jensen sad i stuen og så aftennyhederne. Elara satte sig ved siden af hende. Hendes mor holdt i hendes hånd. Hvordan var middagen? Den var perfekt, mor. Helt og aldeles perfekt. Og det var sandt. For Elara Jensens historie havde aldrig handlet om rigdom. Heller ikke om status. Heller ikke om at bevise noget over for Mads eller Hassan eller nogen anden. Det handlede om værdighed, om respekt, om retten til at blive set som et menneske, uanset hvad hun bar eller solgte. Hun havde solgt blomster. Nu forhandlede hun internationale kontrakter. Men i bund og grund var hun stadig den samme person. Den, der passede på sin mor. Den, der havde studeret arabisk af kærlighed. Den, der havde tilbudt sin hjælp på det rette tidspunkt. Og verden endelig anerkendte dette. Ikke fordi hun havde ændret sig, men fordi nogen endelig havde besluttet at se.